Så Jonas, du er lige startet på MSP-uddannelsen. Hvordan føles det? Det har været rimelig spændende, men også meget overvældende. Det kan jeg godt forstå. Lad os tale lidt om nogle af de termer, du vil stå ind på. Projekttrekanten. Double Diamond. Business Model Canvas. Ja, jeg har hørt om dem. NABC-modellen. Crazy 8-metoden. Blue Ocean Strategy. Og AI Technology. Det lyder så meget. Det bliver hårdt, Jonas. Du er lige startet. Kan du mærke, hvordan det hele bliver meget tungere og tungere? Jeg ved ikke, om jeg kan klare det. Slap af, Jonas. Lad det hele falde ind. Lad dig selv falde. Ja, jeg kan ikke. Velkommen til MSP, Jonas.